tænkt mig at høre, hvor mange børn og skoler I er her i dag. Vi er omkring 400 børn, og der er 6 skoler, der har tilmeldt sig. Jeg tror, det er, jeg kan ikke huske, mange klasser, men vi har 96 hold, der spiller i dag. Og hvordan er det kommet i stand at få så mange børn samlet herude i dag? Jamen det har taget nogle år, altså vi har været i gang i nogle 3-4 år nu med de her skolestævner, og det er kommet i stand ved hjælp af noget samarbejde med House of Health i Vingsby Sønderborg, og med Volleyball Danmark, hvor vi som er med til at udarbejde kampprogrammerne. Jeg tager ud på skoler og underviser i volleyballforløb, og har været ude på mange af de her skoler, der deltager i dag. Så har jeg holdt et lærerkursus også for nogle lærere fra skolerne i Kids Volleyball fra level 0 til level 4. Kan I se, at det, at vi har været ude på skolerne med lærerkursus, har det givet noget til stævnet i dag og til klubben? Det har det bestemt. Altså, det er rigtig rart i dag, fordi der er rigtig mange af eleverne, der kender mig. Og der er også rigtig mange af mine, altså i klubben kan vi mærke, at vi de seneste år er gået fra, og vi på et tidspunkt var vi helt nede på at have 2 kids. Og nu kommer vi op på omkring 20-30 kidsspillere hvert år, så det har givet et rigtig stort afkast. Og vi har blandt andet i år et U14-hold for første gang i mange år på 12 stykker. Så stemningen her? Ja, det er simpelthen så hyggeligt. Men først det hele er lige, altså det er jo et enormt godt koncept fra Volleyball Danmarks side af de her, det er en helt planlagt ned til mindste detaljer, og det skal selvfølgelig lige først i gang, men når det først kører, så er det simpelthen så hyggeligt. Hvad siger lærerne? Jamen de synes, at de får meget ros fra lærerne, altså lærerne er rigtig glade for, at de synes, det fungerer rigtig godt, og de hygger sig, og de skal jo egentlig bare være der for at støtte deres hold og deres elever og få stævnet til at fungere. Mm-hmm.